Oprensning af GFP. Princippet i at oprense GFP, det er, at vi har haft nogle indledende forsøg, hvor vi har taget GFP fra den svamp, det nu kommer fra, for at ligesom at kunne trække det her protein ud af det. Så vi starter med en væske, hvor vi så har slynget den, fordi vi skulle bruge bundfaldet, der svarer til GFP. Efter vi slyngede den, så hældte vi supinanten fra og tilsatte lysosym og satte det til at fryse natten over, fordi både det her lysosym og de kolde temperaturer er med til at ødelægge cellemembranen på det her protein. Så har vi puttet dem igennem søjlekromatografi, og søjlekromatografi fungerer lidt ligesom PTC, men hvor man i stedet for skulle have en løbevæske og et PTC-papir, hvor man så har et resultat, der løber opad, så kommer man til at have en søjle med noget tykflydende hvid væske, der svarer til det her PTC-papir, hvor det løber igennem, så det faktisk løber nedad. Det kan man se her. Der har vi et billede af vores forsøgsopstilling til venstre, hvor vi har vores søjle til søjlekromatografi. Man kan ane den tykflydende hvide væske her, og der bliver holdt et opsamlingsrør under. Til at starte med blev plussupananten ført igennem, så vi ligesom havde vores protein i den her søjle. Så protein bliver opsamlet i søjlen, og væsken bliver løbet fra i opsamlingsrør nummer 1, som er vist her. Der kan man så se her på billedet til venstre, at der er en lille grøn ring oppe i toppen af den her hvide søjle. Og det viser så, at vores protein er blevet samlet op i søjlen, og at væsken er løbet fra. Så sker der det, at vi sender en buffer igennem, som altså det der svarer til en løbevæske, der ligesom får vores grønne ring længere ned igennem den her søjle. Og det sker i trin nummer 2, altså hvor den væske, der kommer ud, skal i opsamlingsrør nummer 2. Og der kan man så se på billedet til højre, eller man kan lige ane på billedet til højre, at der er en lille grøn ring i bunden af det hvide rør. Og det vil så vise, at væsken, altså GFP-proteinet, har flyttet sig fra toppen af søjlen til den nederste af søjlen. For så til sidst at få det her ud, altså GFP-proteinet ud, sendes en vaskebuffer igennem. En TE-buffer. Og det gør jo så, at vi bagefter har endt ud med vores 3 opsamlingsrør. Her der kan man se dem fra venstre mod højre, 1, 2 og 3, hvor vores GFP-protein tydeligt ses i det til højre. Altså har vi ligesom på vores resultater set, at GFP-proteinet er blevet oprenset i opsamlingsrør nummer 3. GFP-proteinet er Green Fluorescent Protein. Det vil sige, at det har sådan en grøn fluorerende farve, når man lyser på det med UV-lys. Og vi havde forventet, at det ville gå sådan her, fordi en søjlekromatografi fungerer på den her måde, at man først sender stoffet ind i søjlen, som vi jo så har gjort med plussupananten, og vil efterlade GFP'en i søjlen, og at vi ligesom i sidste opsamlingsrør, altså opsamlingsrør nummer 3, der indeholder den GFP'en. Så ja, vores forsøg det gik som forventet, og det kan vi også se på vores resultater og på vores forsøg.